Jeg har et lille eksperiment med dig, ikke? Så her der har jeg en klør 10. Ja. Kan jeg få dig til at vende klør 10 om? Bare vend den rundt. Det var fandme ikke nogen klør 10. Klør 10. Han ligger her. Okay. Kan du vende den om? Nej. Nej, klør 10 ligger der. Ja. Prøv at vende den om. Klør 10. Okay? Vi prøver den sidste gang. Prøv at vende klør 10 om. Vender jeg dem forkert eller Klør sådan 10. Ja, prøv at se. Jeg kan godt forstå, at du har lidt problemer med det. Ja. Ser du klør 10, ikke? Ja. Der er den her myte om klør 10. Hvis du lige tager dem og giver dem lige måske 2 knips, så forvandler den sig til et helt andet kort. Hvad er der i det? Nej. Kan jeg få dig til at trække hvilket som helst kort? Og se, nu kommer du så til at bestemme, hvilket træk jeg laver. Ja. Fordi du kan vælge at trække kun 1 kort, og så laver vi noget med det. Eller du kan vælge at trække op til 3 kort. Må jeg spørge panelet? Det må du gerne. Så tager den på midten og siger 2. Ja. 2? Ja, 2. Kan du lave et kort om til et halvt? Det kunne være stil. Ja, det hedder at rive det over. Så er du sikker på, at du ikke vil tage det tredje? Det gør det lidt sværere for mig. 2 og 3, det er nøjagtigt det samme træk. Skal vi ikke? Han slutter os. Skal han smække på? Der skal smække på, du. Kig på den. Kortene vist det til kameraet og dine venner. Hvis jeg vender mig om nu, vil jeg så kunne se kortene? Nej. Godt, bare læg med forsiden nedad på bordet. Sådan her. Ja, sådan der. Så du kan have taget nogle af alle de her kort. Skal jeg bare tage nogle? Nej, du kunne have taget nogle af alle de Ja, kort. det er rigtigt, kan man sige. Men jeg kan se, at du har taget 3 med ens kulør. Ja. Ja. Der er en 6'er, der er en konge, og der er en knægt. God damn, you're good. Okay. Så nu kommer det store spørgsmål bare. Hvilken kulør er de? 6'eren ligger der, kongen ligger der, og knægten ligger der. Men lad mig se. Det er en hjerter. Det er hjerter, alle sammen. Hvordan gjorde du det? Det var sygt, det der. Nej. Ej, fjern din arm. Nej. Det er sindssygt. Må du så se det andet trick, hvor du kun skal trække 1? Eller skal vi tage noget helt andet? Bare kom. Du er stadig vild med kortene. Se. Kig på det, vis det til alle andre. Jeg må ikke se det. Hvis jeg vender mig om nu, kan jeg så se kortet? Nej. Så siger du bare stop, når som helst. Stop. Der, er du sikker? Ja. Så læg bare kortet ind. Godt. Så nu blander jeg så lige kortene en gang. Ups. Okay. Se, kunne du tænke dig at blande? Jeg kan ikke finde ud af det, men jeg kan prøve. Bare prøv. Hvordan vil du have, de skal blandes? Det er ligegyldigt. Du bestemmer helt selv. Vi gør ligesom i fisk. Sådan der. Er det ikke bare sådan? Aarhusianerblandingen. Nå, jeg har ikke gjort dig noget. Du stopper selv, når det er. Du mener, det er nok. Er det ikke fint? Jo, Altså, du må det er gerne fint stoppe i der. dag. Sådan. Okay. Samler vi. Så. Jeg vil sige, du er ikke særlig god til at blande kort. Nej, det kan jeg godt være enig med dig om. Fordi de kort ligger på toppen. Nej. Er det ikke dit kort? Nej. Seriøst? Ja. Er du sikker på, at det ikke er dit kort? Ja, for nu smider du 2 ned med det. Hvor du fuck det der? Fuck, hvor vildt. Han smider 2 ned, gjorde han ikke? Nej. Nej, han smider kun Nej, et det var... ned. Ja. Vi snakker et splitsekund. Det er underligt. Det er Ja, sindssygt fucked. det er ret vildt. Jeg ved det ikke. Hold da. Du må gerne undersøge kortene, hvis du vil. Nej, det er sådan noget. Jeg har sådan en mønt her, ikke? Og det er en gammel 5-øre. Den er vist fra før krigen. Men der er den her ting med de her gamle mønter. De er meget skrøbelige. Og de her nye borer, de er ikke så solide som i gamle dage. Så alle de nye borer her har sådan et blødt punkt. Det her spor for eksempel her omkring. Cirka der. Okay. Tag lige hånden herned, så jeg kan gribe, ikke? Så flyver den faktisk lige igennem bordet. Ja. Jeg har en mønt her. Ja. Prøv at se, hvis jeg lige tager den her. Det ryster den, så forsvinder den faktisk. Den er faktisk også væk herover. Ved du, hvor den er? Er øret? Nej. Op under huden. Hvad?
Prøv at se. Jeg har faktisk også min egen sparkgris her. Det er min hånd. Så lige nu er den inde i min hånd. Det gør det lidt svært at stjæle, ikke? Det involverer en kniv og meget blod og sådan noget. Det er ikke særlig rart. Men sådan her tømmer jeg altså min sparkgris. Ja, skidt der. Du syger med Det der, det fatter jeg intet af. Det er der heller ikke mange, der gør. Virkelig, der er ikke engang en idé for, hvordan du skulle Fuck, er det muligt? Se, sådan nogle smykker her, de er jo sådan meget små, og de bliver meget hurtigt væk. Ja. Lidt op i den kamera, skal jeg lige se det. Og de bliver meget hurtigt væk. Er vi enige? Ja. Det mener min mor i hvert fald. Men de forsvinder i hvert fald lynhurtigt. Og så dukker de op de særste steder. For eksempel her i min baglomme, der har jeg... Laps, den skal lige op. En punkt. Ved I, hvad der er inde i den her punkt? Prøv at gætte. Sikkert en ring. En ring? Skud. Meget godt gæt, men nej. Der er endnu en punkt. Ved I så, hvad der er inde i den her punkt? Endnu en punkt. Det er det første, der gætter på. Og gætter rigtigt, selvfølgelig. Hvad er der så inde i den her punkt? En ring. Eller en punkt til. En ring? Nej, ikke endnu en punkt. Så mange punkter har jeg altså heller ikke. Har du en ring? Prøv at se her. Nej, jeg har heller ikke ringen. Jeg har et silketørklæde. Ved I, hvad der er inde i det her silketørklæde? Er du sikker? Der må snart komme en ring. Vil du forresten folde den ud? Kan du mærke noget? Ja, ja. Oh my god, Er det ringen? hvordan gjorde han Ja, det? din hånd. Det er ringen. Det giver ikke nogen mening, det der. Fuldstændig sindssygt. Også fordi den er foldet ind sådan der. Det kan man jo ikke bare lige sige. Nej. Hold da kæft. Det der fatter jeg ikke af det. Hvis du vil trække et kort. Er du helt sikker på, at det skal være det der? Ja. Helt sikker på, at det skal være jer tre? Ja, så det er det ikke. Er det ikke? 2 var det. Det var tæt på. Forsøg hver, ikke? Okay, prøv at se. Nu prøver vi lige en gang til. Hvor jeg ingen kontrol har over, hvilket kort du tager. Tag hvilket som helst kort, du vil. Bare tag et. Hvis du bestemmer helt selv. Det der. Eller okay, det der. Kig på det. Vis det til alle de andre. Jeg kigger lige væk. Ja. Ja. Hvis jeg kigger nu, kan jeg se det? Nej. Du har det stadig i hånden godt. Okay. Bare sig stop når som helst. Du bestemmer helt selv. Ups. Gerne mens jeg er i gang. Okay, stop. Der. Helt sikker. Bare læg kortet ind. Læg kortet ind. Okay. Se, nu blander jeg lige en smule her. Øj. Okay. De kort skulle vel ikke ligge på toppen? Nej, det var jeg 2 for 40. Nej, det var god den der. Ja. Det var godt. Men de kort, det er her. Ja. Det er det. Men hvordan skriver du den også op sådan der? Jeg trækker til det hele. Nej, og du tog også det første kort, jeg havde op før. Ja. Stilet. Det er vildt. Jeg respekt det der. High five for det. Ja, det er en god. Det er sygt det der. Og det, Jeg tror, min hjerne kan ikke klare med. Nej, den er blevet alt for snydt. Nej, det er sindssygt. Han fortsætter den. Det må man sige. Det er vildt det der.